Hej kære følgere og gæster af min kanal. Jeg er glad for at byde jer velkommen og glad at du fandt et minut til at se min online tarotlæsning. Jeg vil sige mange tak på forhånd, hvis du liker min video eller abonnerer på min kanal. Så må universet give dig million gange tilbage det, hvad du ønsker til mig og min kanal. For dem, som ikke kender mig, mit navn er Jana. Jeg er en tarotlæser, arbejder med tarot mere professionelt på de sidste 2-3 år. Og jeg arbejder med næsten alle emner: kærlighed, parforhold, arbejdsforhold, økonomi, arbejde, selvudvikling, helbred, sundhed, sådan lidt mere overfladisk. Man kan godt pege, hvis man har nogle problemer med sin helbred. Han viser til lægen, kan man sige. I dag vil jeg stille spørgsmål til universet og lave kortlæsning for dem, som er ensomme. Og i dag vil jeg stille spørgsmål til universet. Vil du møde en mand eller en kvinde? Ja, hvis du kigger efter en mand, så det er en mand selvfølgelig. Hvis du kigger efter en kvinde, så det er en kvinde. Altså, vil du møde en til et forhold i det næste år? I det næste år. Du skal tænke lidt og vælge et tal fra 1 til 4, det vil sige 1, 2, 3, 4. Prøv nu at følge, hvad tal resonerer til dig. Prøv lige at tegne det på din indre skærm. Når du lukker øjnene, prøv nu at tænke om tal fra 1 til 4 og vælg den. 1, 2, 3, 4. Okay, dem der valgte kort nummer 1. Vil jeg møde en partner til et forhold i de næste år? Chancen er rigtig, rigtig stor, og muligvis du har faktisk chancen at møde din partner på arbejde eller i forbindelse med arbejde. Så chancen er stor, så kig lige måske, du kan finde en som i din arbejdsnetværk, eller måske du mødte en i forbindelse med din arbejde. Men i hvert fald, du har nogle chance at møde en i de næste kommende, eller de næste år. Dem, som valgte kort nummer 2, der kan. Ja, chancen er bestemt stor, men hvis du tænker på et seriøst forhold, kan det være lidt op til dig, om det kan udvikle til noget seriøst forhold, det er noget ægteskab eller kæresteforhold, for det kort fortæller mere om noget affære eller sådan kærlighedsforhold, som er baseret mere på det seksuelle lyst til hinanden. Det vil sige, hvor mennesker har godt med hinanden, men det kan sagtens komme til noget mere i fremtiden. Det er alt afhænger af dig og din partner, men dette kort fortæller i hvert fald om stor interesse i forhold til hinanden, og den interesse er baseret selvfølgelig på noget seksuel tiltrækning. Den som valgte kort nummer 3. Møder du en partner til et forhold i det næste år? Chancen er ikke så stor. Og hvorfor? Det kan jeg lige svare dig. Fordi du kigger igen på dine tidligere forhold. Og det kunne være, at du har haft nogle
negativ erfaring med dine forrige partner, som muligvis generer dig på en eller anden, på et eller andet måde, hvorefter du er bange for at kigge i fremtid og åbner dit hjerte til den næste partner. Så det er mere din personlige angst, som blokerer den næste forhold, at den næste forhold kommer til at være mere realistisk. Så for dem, som valgte kort nummer 3, prognose ikke så optimistiske. For dem, som valgte kort nummer 4, møder du en partner til et forhold i det næste år. Jeg trækker en kort mere. Kan man sige, denne her situation er meget usikker, fordi du vil faktisk ikke, hvad du vil, og om du overhovedet vil finde nogle partner, fordi det er ligesom, du har det godt med sig selv. Men jeg kan også sige til dig, at hvis du skal vælge partner, så kort peger på den her ekstra kort peger, at den partner, som du skal vælge, skal være i første række meget intellektuel og spændende for dig. Det vil sige, for dig er muligvis står på det første række den partner, som kan give dig noget viden, som kan give dig noget, som I har nogle emner til fælles, som I kan snakke, du ved godt, fra aften til morgen, og for dig det er sådan først prioriterende, så kan det være, at det lykkes for dig at finde den her partner, hvis du orienterer dig på den aspekt, som kan give dig noget viden, noget viden fra din partner. Det kunne være, at du spiller skak, det kunne være, at du læser bøger, og det kan være, at du skal finde en partner i en bogklub, hvor I kan læse en bog, og så meddele jeres tanker med hinanden. Så chancen er 50-50. Og jeg siger tak for i dag, og hvis du gerne bestiller en privatlæsning, kan du skrive til mig på Messenger, WhatsApp, Facebook, og du kan finde også mig på YouTube. Tak for i dag, og vi ses næste gang.